Mit navn er Mette Grits Stage, og jeg er forsvarsadvokat. Hvis du bliver sigtet af politiet for en forbrydelse, kan det vende op og ned på din hverdag og have store konsekvenser for dig og din familie. Og det er derfor vigtigt, at du så hurtigt som muligt får kontakt til en advokat, som kan give dig ordentlig rådgivning, og som du har tillid til. Jeg er møderet for Højesteret, og jeg har været forsvarer i hundredvis af straffesager, lige fra små volds- og tyverisager til langstrakte og komplicerede sager om drab, røveri og narko. Så jeg har en meget stor erfaring at trække på, når strategien for dit forsvar skal tilrettelægges. Jeg har tidligere arbejdet som anklager, og det betyder, at jeg kender politiets arbejdsmetoder, og jeg ved, hvordan de tænker. Og det er selvfølgelig også en kæmpe fordel for mig i mit arbejde som forsvarsadvokat. Det er min opgave at sikre, at du får det bedst mulige forsvar, uanset om du er uskyldig eller du er skyldig. Og jeg er ikke bange for at tage de nødvendige opgør med politi og anklagemyndighed for at vinde din sag. Der er imidlertid også en anden side af en straffesag end den rent juridiske. Nemlig den svære situation, du og din familie havner i, hvis du for eksempel bliver varetægtsfængslet. Det er en tid præget af angst, uro og stress for jer alle. Og det er vigtigt at have en advokat, der forstår, hvilke følelser, der påvirker jer, og som kan svare på de mange spørgsmål, der melder sig. En advokat, som tager sig tid og er tilgængelig, også efter kl. 16. Så send mig en mail eller ring til mig, så tager vi en snak om din sag, og så skal jeg og mine medarbejdere nok gøre vores bedste for at hjælpe dig.